Best allesammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til episode 10 af Rejsen på min kanal. Ja, det er allerede 10 episoder, det er faktisk rimelig vildt. Og vi er altså også sådan okay tæt på slutningen nu her. Vi er godt og grundigt halvvejs med kapitel 5, og efter det, så er der kun et enkelt kapitel tilbage. Så meget rejsen tilbage er der faktisk heller ikke, men vi fortsætter altså, hvor vi slap sidst. Vi skulle altså ind i en kamp mod Liverpool her. Vi har fået chancen i startopstillingen her mod dem i den her Carabao Cup, som det egentlig hedder. Så det skal nok gå hen og blive rigtig spændende. Lå, hold, den var ved at gå ind, den der. What the fuck? Det var mit forsøg. Det var eddermame godt skudt. Fair play. Stærkt spillet. Se at dybden. Lige præcis. Danny Williams. Vi rammer stolten, come on. Vi har ham stadigvæk lidt heldigt. Hazard. Oh, goddammit, man. Come on, Hazard. Bare lige se os lige her. Lige præcis. Spiller den der. Skyder på mål. Hvad fuck var det der? Åh, hvor er det godt lavet. Hvor er det godt lavet. Eden Hazard finder ham igen. Kom Hazard, spil os her. Der skal være mål. Ja tak, man. Ja tak, hvor er det vigtigt, man. Først og fremmest sindssygt opspil, og vi scorer målet. Get in, man. Hvor er det vigtigt, det der. Stærk Moses. Stærkt set, der kan vi vende rundt en gang. Det kan vi ikke rigtig. Straffespark? Ja, så vil jeg sige, vi får vel straffespark der. Jeg tror ikke, det er os, der får lov til at tage. Please. Vi får ikke engang lov, selvfølgelig er det. Hazard ligner det, der skal sparke den ind. Den vil jeg have håbet på lidt, du også. Kan vi ramme returen måske? Ja, han tager den endda. Mignolet, eller hvem det er, de har stået derinde. Hvad hedder det? Karius, din eller så. Come on, man. Det ville jeg gerne have taget. Det var os, der vandt det. Come on, man. Godt taklet, Kante. Bare se os her. Og vi ser Pedro i dybden. Og Pedro, du kan egentlig godt finde os igen. Og det gør han. Og så laver vi sådan en dårlig afslutning. Goddammit. 2 minutter slagt til. Kan vi måske lige nå en sidste chance? I hvert fald, så skal det være nu. Okay, det var faktisk en god afslutning. Vi kunne have skabt noget der. Men vigtigst af alt, vi er i EFL Cup-finalen, og det er os, der scorer sejrsmål. Vi spiller en fuldstændig fantastisk kamp. Fuldstændig udspiller Liverpool. De havde nogle, faktisk havde de en rimelig god chance til at starte med, men udover det, så havde de ikke noget som helst at byde på. Og vi er altså videre i finalen. Feels good to be a hero, huh, mon ami? The manager was impressed with your performance, lad. We all were. The Williams er tilbage. Nej, lad os slet ikke gå den vej. Det du sagde forleden fik mig til at tænke. Det er tiden til at smøre ærmerne op. Det er faktisk meget rigtigt. Det du sagde forleden fik mig til at tænke. Lad os tage den. Well, what you said the other day made me think. Good to know something got through that thick head of yours. Now you gotta build on this performance. Start taking some responsibility. Responsibility? Like setting a good example and that. Yeah, it's me all day long. You remember what you were like when you first came here, lad? Blimey, Jack in the box. You could barely sit still long enough to sign that contract. When the photographers left, you remember what you said to me? About wanting to make a name for yourself at this club. What a joke, right? Manager wants you to take a more active role over the next few games. See if you can help set us up for some success in the Premier League. You want to make a statement now. Earn yourself a spot on the team for the League Cup final. That'll be a good place to start. Nice, vi har altså 2 yderligere de her færdighedspoeng. Så lad os lige få taget en screenies bare op til flugtninger.
Altså, kan vi gå herned, eller skal vi ikke lige få fyldt det her ud? Ydersidespark og finesseskud. Jeg tænker faktisk, det er det, vi gør. Cool, jamen vi har en kamp her mod Southampton. Jeg tænker, at vi lige hurtigt tager den faktisk. Og så kan vi runde episoden af efter det. Jeg ved ikke, om jeg er gået over 30 minutter, eller hvad jeg helt præcis er. Jeg har faktisk ikke styr på det rigtigt, men jeg tænker sådan set, at det vil være passende lige at få gjort det. Så lad os egentlig bare hoppe ind i kampen. Stærkt spillet. Se os ind over Marcos Alonso. Eller se os sejt i stedet for. Som så brænder en chance. Dammit. Ja tak, godt takket. Hazard. Se os videre. Godt spillet. Kan vi finde William ind over? Det gør vi! Og han brænder! Are you kidding me, William? Og det er godt spillet. Den får vi, I guess. Hazard har den. Indlægget. Det var faktisk et godt indlæg. Vi får et straffespark. Okay. Yep. Jeg ved ikke hvorfor. Nice. Vi får selvfølgelig lov til at tage det, for fuck's sake. Vi er klar på posten. Come on. Wow, Hazard bare. Så er det faktisk igen. Nice. Come on. Se os her, William. Come on. This is it. Williams. Ja tak. Get in. Hvor er det så vigtigt at sikre en forløsning. Det har været en utrolig svær kamp. Vi har faktisk spillet godt. Det værste er, vi har spillet godt. Det er bare vores holdkammerater, der virkelig ikke har kunne afslutte deres chancer. To omgange. Vi har brændt et straffespark også. Endelig får vi sig selv muligheden, siger her, værsgo, sådan sparker man den vi foran. Right, jeg kan faktisk lige hurtigt se, mens jeg sidder og redigerer nu, at jeg glemte at ligesom afrunde selve på kampen der. Det der egentlig skete, det var, at vi scorede til 1-0 der, som I kunne se, og så blev vi så skiftet ud lige bagefter det, og så trykker jeg selvfølgelig bare at simulere kampen, så vinder vi stadig kampen med 1-0 på det mål, jeg scorede, og så er det sådan set det, men jeg glemte sådan ligesom at sige, sådan lige afrunde lige sige, så vandt vi kampen, og lad os gå videre, sådan på den måde, så det er derfor, at ja, nu laver jeg bare den her imens hurtigt, for det ikke bare sådan sprang random med det hele til noget nyt. Vi vandt kampen med 1-0 på det mål, jeg scorede, og vi fortsætter. Ja, mere der i det. Right, vi fortsætter så her. Vi har endnu en gang fået chancen i startopstillingen mod Swansea her, som altså ligger nummer 18 i ligaen. Ligger ikke særlig godt. Vi kan se, at vi er på 4. pladsen, ligger sådan nogenlunde til. I hvert fald, vi er ved at følge godt med. Så ja, jeg tænker, der ikke er så meget for, end at vi bare hopper i gang med kampen. Conte. Conte. Good forward play from them. Spiller os lige her, Kante. Det er godt set. Lad os egentlig prøve skud. Okay, går lige over. Det var faktisk tættere på, end jeg troede det der. Kom, Kante. Se os. Se os. Come on. Han ser os her, I guess. Lidt for sent. Får den faktisk til Fabregas? Nej, det var sådan skram. Jeg vidste ikke, jeg ville få den igen. Fuck, det er faktisk godt spillet. Det er så godt spillet af Fabregas. Jeg trykker skyd med det samme, fordi jeg vil have ham til at skyde, når jeg afleverer den til ham. Jeg får den så igen, trykker rundt, og så skyder William selvfølgelig bare i stedet for. Så bliver det lidt et akavt skud. Faktisk er det en skam, vi ikke får med den der. Det er faktisk utroligt godt spillet, men jeg er slet ikke klar på den. Godt taktet, William. Godt spillet. Se os her. Rigtig godt spillet, William. Så skal det også være 1-0, og det bliver det også. Let's go. Og til jer, der ikke vil have at dabber. Værsgo. Yes tak. I hvert fald et af deres rigtig fint mål. Godt spillet, Kante. Se os lige her. Come on, Kante. Lad os egentlig bare lige prøve skuddet. Okay. Den 5-stjerners vej på, den kunne man i hvert fald se der. Vi rammer stolpen. Uheldigt, den ikke går ind. Den får vi lige fat på. Har den stadigvæk. Bare skyd på mål der. Det skal være 2-0. Rapperstolpen igen. Come on, man. Hvordan er vi kun foran 1-0? Bliver flot af. Vi vinder 1-0. Vi bliver matchvinder nok en gang faktisk. Score endnu et mål i endnu en Premier League start, men ja, det ser altså, det ser ikke prangende ud, og af de chancer, vi har også, der skal sparkes lidt mere end det, men stadig fint resultat. Yes, vi har endnu en kamp mod Burnley, som står for døren her. Vi er
Endnu en gang i startopstillingen. Det er faktisk vildt nok. Jeg synes, vi gør det faktisk godt det her for tiden. Det kan træneren selvfølgelig også se. Det er derfor, vi bliver ved med at få chancen. Så lad os bare springe ud i det. Godt spillet. Danny Williams. Ser Villian i løbet. Vi har ind over igen, Villian. Ja, Kante får den. Skyder på mål. Godt forsøgt. Vi får lige testet målmanden, men ikke helt nok til at gå ind. Godt spillet. Egentlig bare prøv at skyde derfra, Kante. Hvorfor ikke? Godt forsøgt. Marcus Alonso spiller Hazard. Nej, Fabregas, sorry. Og igen sidder bare alt for lige på målmanden. Åh, det er faktisk godt lavet af Marcus Alonso. Lægger den til Hazard. Det er faktisk utrolig godt skudt. Eller ikke utrolig godt skudt, det er faktisk utrolig godt forsøgt. Desværre sparker han forbi, vi bliver skiftet ud her. Dammit, vi har ikke spillet en god kamp. Vi har ikke rigtig sådan kunne fundet vores folkekammerater. Vi har ikke fået meget hjælp heller. Det har vi faktisk overhovedet ikke. Det har været en meget frustrerende kamp, men fair play. Det har ikke set alt for godt ud. Det er faktisk en lille smule. Vi ikke får med ud af det. Lad os se, hvad kampen ender. Nu vil vi simulere resten af det. Vi kan være heldige, at vi faktisk vinder 1-0 stadigvæk. Lad os se, hvad den blev. 2. Okay. Så på de sådan 12 minutter, vi var ude, der blev der scoret 2 mål. Det er ikke særlig godt. Get in! Congratulations, Danny. You have earned it. Wasn't easy, mate. Was not easy. Did you think it would be? Straight up. I've always been the best player on the pitch ever since I was a kid. Never had to try that hard. Everyone in this dressing room has always been the best. It's the same at every club. Now, you're with the best of the best. Well, I hadn't thought of it like that. Good point. But now the Williams is back where he's supposed to be, huh? Wow, Williams, han er... han er virkelig sådan... lidt en kunt. sådan, han tror virkelig, han er noget specielt. Det er altså fair play. Man kan selvfølgelig sige, troen på ham selv, den fejler ikke noget. Den fejler intet. Og hvis troen på sig selv ikke fejler noget, så kan man i hvert fald komme rigtig langt i livet. Så fair play. I hvert fald, vi har en pokalfinale mod Arsenal, og den skal selvfølgelig ind og vindes. Deja vu. C'est vrai, Thor. C'est vrai. Oh, you lads must be proper desperate. Especially if this clan's playing up front for you. Wait, did you lads hear something? It's you. You're in the Premier League, eh, Williams? You're having a laugh, mate. You'll be gone as soon as they sign a proper player. Look who it is, our little town coat. Always quacking like a little duck. Quack, quack, quack. We'll see you out there, Walker. You will. Og når man så har en lille, endnu mere irriterende kont som Gareth Walker på modstanderens hold, så er man bare dobbelt så motiveret til at vinde. Ligger godt. Forhovedet på Alonso også faktisk rigtig godt hovedstød, men også godt taget at tjekke. Sådan en spændende chance der. Det var faktisk lige ved, det blev farligt. Den vinder vi faktisk rigtig godt lavet. Spiller der. Rigtig godt spillet. Hazard. Check med endnu en god redning. Vi har stadig bolden her. Willian. Goddammit. Godt spillet. Så kører vi her. Eden Hazard. Jeg har set dig. What a pass, Hazard. Der skal være mål. Come on. Ja tak. 1-0 til os. Vi får det sidst. Sorry, jeg kom til at dab. I'm sorry, det ligger i fingrene, jeg ved ikke, jeg tager kontrolleren ned, jeg sidder ikke engang og tænker over det, jeg trykker bare på det automatisk.
Det er bare blevet til dårligt med nu. Men vi får altså assistet her. Rigtig godt spillet. Fantastisk grip af Hazard. Og et duel til os. Godt spillet. Ned til Marcus Alonso. Bare lige se os her, Alonso. Godt spillet. Og tjek med endnu en superredning. Hvordan tager han den der? Tvælg den kort her, hvis det er. Prøver vi indlægget herudfra. Ligger faktisk rigtig farligt. David Luiz. Og tjek. Once again. Hvordan tager han den der? Ja tak, vi vinder den der rigtig godt sted. Og der er altså 3 minutters tillægstid. Vi skal sådan set bare sørge for at holde på den her. Pedro, godt set. Kan vi score i cupfinalen? Danny Williams. Goddammit, den bliver clear. Spørgsmålet er, om der bliver fløjtet af. Vi får måske en sidste mulighed for at score. Kan det også blive til? Spiller den tilbage der. Rigtig fint spillet. Kante til Williams. Ja tak, vi gør det. Vi scorer i finalen. Get in, man. Det er så også utroligt dårligt mål. Egentlig bare sådan ren 8. Men ved du hvad? I'll take it. På at se det der. Kante så fantastisk lagt af. Vi skyder der, bliver rettet af. Og vi er bare hurtigt til at følge op. Nemt. I hvert fald assister mål i cupfinalen. Og det er vist safe to say. Vi er dagen telt. Og så bliver der altså også fløjte dag bagefter. Vi gør det. Danny Williams. Vi tog chancen og spillede lidt mere The Journey. Klarede det her kapitel 5, hvor vi tog hans ligesom karriere med. Og det ender altså med, at vi vinder trofæet med Danny Williams. Yes! Oh, well played, Williams. I reckon you grew up a bit as a player today. Thanks, boss. I'd have you on my squad. Anytime. Ja tak, jeg synes at sige, kan vi selv vælge, hvad vi skal gøre. I mangler det sidste i dag, Walker. Tak for kampen, Walker. Uheldigt, Maga. Lad os bare være hisse her. Lad os gøre det. Came up short, eh, Walker? That's nothing new for you, though, is it? Nice one. No class act you are, Williams. You give what you get, mate. True. True. Nice. Vi har altså også 4 af de her færdige spring her, så vi opgraderer flygtninger med det samme. Jeg ved ikke om overhovedet, vi skal spille mere med Danny Williams, men ja, yeah, fuck it. Opgraderer flygtninger og opgraderer selvfølgelig også stående takling, så nu kommer vi ned til noget af det her lidt mere spændende hernede. Nice! Det var kapitel 5. Let's go. Se, det er sådan noget, jeg ikke helt forstår, fordi at den ene af målsætningerne var altså score et mål efter assist fra Delle. Og det er bare sådan, de er godt klar over, at vi havde 10 minutter i en kamp mod Monaco, før vi blev skadet til at gennemføre den målsætning. Det er måske lige vanvittig nok. Jeg ved ikke, jeg har hørt nogen, at det er sådan lidt tilfældigt, hvornår man bliver skadet, så det kunne jo være, at jeg havde haft en hel kamp, så kan man sige, okay, fair nok, jeg havde 10 minutter mod et svært hold. Ja, fair play. I hvert fald, vi vinder i FL-koppen, det vil sige, vi får en tatovering, og vi blev valgt til startopstilling faktisk alle kampe. Derfor får vi altså også det her karaktertræk, der hedder nye kræfter. Virkelig, virkelig, virkelig fedt at se. Og det vil altså også sige, at vi har gennemført kapitel 5 i rejsen. Right? Jeg plejer altså normalt ikke lige at gøre det her, men jeg tænkte, hvorfor ikke alligevel? Bare lige se den her præmie, vi plejer at få i rejsen. Jeg ved, som hver gang man har klaret et kapitel, så får man altid en reward i rejsen. Først så fik man, jeg tror det var 2 spillere fra MLS, og så fik man... Jeg har fået Thierry Henry's icon på leje, jeg har fået Sardes på leje, nu har vi så fået det her, og jeg synes det faktisk, det ser lidt spændende ud, for jeg ved ikke helt præcis, hvad det er. Så lad os prøve at kigge. Det er altså Danny Williams kort. Nice. Det er ikke sådan noget helt specielt, men det er faktisk sjovt, fordi jeg tænkte nemlig på, om man fik hans kort. Det, der så irriterer mig lidt, det er, at man ikke får den præcis samme rating, som han er. Altså, jeg havde ham fået ham op på 76 jo, i rating og 3 eller 5 stjerner skills, så hedder det så. Eller ikke 5 stjerner skridt, men 5 stjerner svagfod. Og det er sådan lidt irriterende, at det ikke følger med. Men fair play, vi får ham faktisk meget spændende. I hvert fald, vi sender ham til klubben.
You ready? All right, let's get on the field and kick around a bit. Maybe give it a few more days, yeah? That's what you said a few days ago when the doctor cleared you. I don't want to end up like that. He never had the kind of rehab you had. Your club sent you halfway across the world for the best physios. Plus, Dad's knee was, like, totally blown out. Come on, getting hurt is part of the game. Oh, yeah? What would you know about it? How about breaking my leg when I was 14? Having quack doctors tell me I'll never play again. I learned a bit from that. Sorry. I didn't know. How would you? Look, it's just the level that I need to be at, that I was at. The margins are so slim. Something like this could make the difference. It's a real obstacle, you know? Obstacles. I lost my mom when I was 8. How's that for an obstacle? How about trying to make it in the women's game while juggling school, practice, travel, matches? Ever tried doing your homework on the back of a bus? Playing 90 minutes, getting home at 2 a.m., then having to go to school the next day, barely able to keep your eyes open? All just for some college recruiter, hoping he might notice you've got some talent. You know, I don't have some big contract waiting for me. All I'm doing is fighting every inch of the way, every day to play the game I love. And there's you, telling me you won't fight right now to get back what you already have? So this is what having a little sister's like. Too much? Nah. Bang on, Kim. Whoa, I think you can bend a few crosses into the box for me. I'm worried I might be forgetting what it's like to score goals. On a platter. All day, every day. Yeah, I'm gonna hold you to that. Right. Vi skal altså lige genoptræne lidt her med Alex Hunter. Lad os se, om hun kan lægge en ordentlig bold. Det kan hun i hvert fald stærkt, og vi kan stadig sparke til en bold. Nu skal vi bare passe på det her med, at han ikke sådan overstrækker sig. Altså, han er trods alt skadet. Jeg ved godt, hun gerne vil have ham til at komme igen og så videre, men jeg er så også lidt skeptisk. Det må hun lige forstå. At der er altså lidt mere til det, men fair play. Ah, kommer der rimelig stolpen der, faktisk ikke. Lige igennem her. Whoopsie. Og lad os lige... Ja, det var så fair. Det havde jeg så forventet noget lidt mere end det der indlægget der. Skal vi egentlig skyde første gang? Det ved jeg egentlig ikke. Nå, lad os selvfølgelig prøve at se, om vi faktisk kan ramme ind i det der målskiver der. Ligesom lige her for eksempel. Tæt på. Godt skud ellers. Not bad. Looking pretty sharp. Well played, Hunter. Different class. Thanks, Dad. Feeling pretty good. Yeah? Wasn't talking about you. Still good to go, then. That's great. Groundsman wants his pitch back. You sure you're fit to play, son? 100%. Good. Already told the club. They're expecting you next week. Alex, so welcome back. Come, sit. The medical team, they tell me that you are fully recovered. Knees just like new, ready to go. This is like music to my ears. Since you have gone away, this has not been a good moment for this club. Our movement in the final third has been poor. We have no penetration and no chemistry. I can't wait to get back on the pitch, Dino. It's been the longest few weeks of my life. This injury, I think, has lit a fire in you, no? Kind of more worried about you right now. I cannot lie. The pressure is like nothing I have ever known.
Every day, even in the papers, they criticize us. The fans, too, we are behind in the league, and they boo us even when we try hard. Maybe I can help change that. There is a dagger above me. The president has lost faith in me. If we don't win some silverware soon, I think my time in this club is done. Every day, I try to remember why it is I love this game so much. Yes. Hope I'm not interrupting. Just wanted to say it's good to have you back, Alex. It's good to be back, partner. Yes, det bliver altså det for den her episode af Rejsen. Vi er altså tilbage med Alexander. Vi fik vundet, hvad hedder det, trofæet med Gareth Walker, skulle jeg sige. Han hedder Danny Williams selvfølgelig. Vi vandt over Gareth Walker, vandt over Arsenal, hvor vi både scorede og lavede det sidst i finalen. Virkelig, virkelig, virkelig godt at se. Vi er tilbage som sagt med Alexander i Paris. Han er tilbage fra skaden. Vi skal altså lige ind og have styr på det her cirkusshow, som man godt kan høre på dem, at det er lige for tiden nede i PSG. Så lad os håbe, vi kan føre dem til succes. I hvert fald, vi mangler et enkelt kapitel af rejsen. Vi er snart ved vejs ende, men det betyder selvfølgelig ikke, at der stadig kommer, at der ikke stadig kommer daily upload med rejsen. Næste episode er der ude i morgen, næste dagen efter osv. osv. indtil jeg er færdig. I hvert fald, udover det, så er der ikke andet at sige end tusind tak, fordi alle ligesom alle sammen. Hvis I nød videoen, så kan du selvfølgelig ikke smide et like på den. Subscribe til YouTube mere. Og vi ses.